Hej Facebook, vi vil vise jer en video her af en have vi tit besøger. Der er ikke så meget der er sprunget ud nu, men det er alle sammen på vej. Det er tulipaner. Ja. Og masser af påskeliljer. Ja. Det hopper lidt når vi filmer. Det må I undskylde. Så laver vi en video senere på året. Måske når vi kommer hjem fra Canada, så I kan se det hele står i blomst. Der er roser herinde til højre. De plejer at være flotte, når de kommer frem. Det er en gratis have at gå tur i her i Ørum. Vi går tit forbi, når det er sommer. Han har lige klippet den her bambus ned i efteråret. Og også et par blomster der. Ja, jeg kan lide de små nogen. Ja. Nu får du den på, nå. Kate, hun kan mange af navnene på de blomster, der kommer frem hernede. Men det er jo ikke til at se, hvad der har været nu. Jeg tror, det er iris. Iris. Ja. En bambus mere. De var rigtig store, de bambusbuske i efteråret. Men der står der lidt tulipaner og påskeliljer rundt omkring. Jeg mener, det er en privat, der har parken her som en hobby. Vi kan filme den lille sø, skal vi det ikke? Okay. Det kan det godt, honey. Skal vi synge You Unravel Me? Kan du godt? You unravel me with a melody. You surround me with song of deliverance from my enemy until all my fear is gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. De er ved at anlægge søen her forfra. Den var fyldt med planter og groet helt til, men nu er de lagt ny plads på og fået gravet op. Så det skal nok blive flot. Måske de også sætter fisk i til sommer. Kan du en anden sang? There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every
chain, to break every chain. There's power in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Og fint. Ej, det var en god detalje, du har der. Det er smuk. Hvad for en slags træ er det? Jeg tror, det er kastanje. Okay. Nogle store skud. Vi kan gå ud igen. Der er nogle påskeliljer hernede. Det kan gå den vej. Jamen, jeg går den her vej. Så slutter parken hernede midt på. Men vi kan lige vise jer dalen vi har her, hvor vi også går ned nogle gange. Ådalen. Yeah, this is a little valley. Der er brændt noget af der midt i billedet. Noget græs. Yeah. Så går vi ned i bunden af dalen der og kigger ud over selve ådalen. Men det var alt for nu. Jeg håber I nyder videoen. Gud velsigne jer alle sammen. Hej.